Glem alt om de gamle testenheder og alle de motorforsejlingstests, du hidtil har udført på din bil. Nu er der CS Engine Test til at udføre arbejdet i realtid og under reelle forhold for at opnå præcise og nøjagtige resultater på din bil. Overvejer du at købe en brugt bil? Vil du være sikker på motoren i den bil, du vil købe, eller den, du har er tip-top? Har du problemer som overophedning og vandtab i din bil? Så er CS Engine Test svaret. Med CS Engine Combustion Real Time Leak Tester kan du få svar på alle disse spørgsmål på 10 minutter. Opdag lidt lækage af topstykkets pakning og revner i den øverste del af bilmotorer med CS Engine Test og undgå store udgifter. CS Engine Test er meget nem at bruge. Placer CS Engine Test i din bils cirkulerende vand, kør eller lad bilen stå tændt i 10 minutter. Stop derefter motoren og vent på, at den køler ned. Derefter vil du få et resultat ved at sammenligne testeren, der er i det cirkulerende vand, med den medfølgende farveskala. Afhængigt af lækagens niveau i din bil vil CS Engine Test ændre farve og fortælle dig det præcise resultat om din motor.